Jeg åbnede køleskabet, der var ikke noget til gabet. Jeg satte mig ved et bord, havde ikke et ord. Jeg så fjernsyn, en reklame om havregryn. Dårlig sag, højt flag, jeg er svag, hader onsdag. Jeg skulle have dårlig mad, og fuck, jeg hader at gå i bad. Gæsterne sad på nogle stole, fuck, jeg hader skole. Jeg spillede FIFA 13, min kusine røg cigaretten. De var grove, jeg skal fucking sove. Jeg spiser brød, den smukke bil var rød. De kom og hentede, men jeg stod og ventede. Jeg sprang vilde spring, så jeg en ring. Jeg kunne høre en sige, se en dreng. Jeg kom hjem, det havde jeg glemt. Det var med bil, se min livsstil. Jeg er meget glad, vi skulle have mad på fad. I seng med mig, jeg kunne ikke se dig.